Hej og velkommen til denne nummer to video i den meget spændende serie om brugen af danske stednavnssystemets redigeringsklient. Den her gang skal vi se på oprettelse af navngivende steder ud fra GeoDanmark-objekter eller FOGT-objekter, som de hed tidligere. Vi gør det sædvanlige. Vi går i editoren. Nu skal vi sætte lidt pænere op måske her. Sådan. Eller noget lidt senere. Hvordan skal vi tale om den her toolbar? Det er den, der handler om danske stednavnesystemet. Og det er den specielle funktionalitet, der er udviklet som en del af systemet. Editorbaren, den kender vi. Det er her, hvor vi altid skal starte med og gå ind og fjerne det her flueben, når vi starter ArcNavBlock. Så starter vi en edit session. Og vælger et navngivet sted lag. Og så er vi kørende. Nu kan vi gå i gang med at rette. Der er lige et par enkelte ting, jeg gerne vil sige noget mere om. Der er, jeg har attribut-vinduet. Det er et meget vigtigt vindue, som man bruger hele tiden i systemet. Og create features, som vi så sidste gang, når man skulle tegne nye features. Der er nogle features, man ikke kan tegne. Nu har vi objektvælgeren heroppe, arbejdsobjektvælgeren valgt bygning. Den kan man ikke tegne. Den skal være knyttet til et GeoDanmark-objekt. Eller flere. Og derfor så kommer den ikke op i Create Features tabben her. Så hvis man har et problem, man ikke synes, man kan finde muligheden for at tegne et objekt derovre, så er det fordi, at det skal man ikke. Det skal man knytte til et GeoDanmark-objekt. Godt, vi går i gang. Det vi starter med, det er lige at rense vores kort lidt her. Vi vil ikke have skærmkortet lige nu. Derimod vil vi gerne have GeoDanmark-bygningerne, eller FOGT-bygningerne, som de hed i gode gamle dage, hvor alt var bedre. Vi zoomer ind i et område, hvor vi kan komme til det. Og finder en bygning, som vi gerne vil oprette. Vi tager nu og siger, hops, vælger Select-toolet, og vi vil gerne have, at det her, det er et nyt objekt, vi vil oprette her. Den måde, man gør det ud fra GeoDanmark, det er at benytte den her knap, når man har lidt til GeoDanmark-objektet i kortvinduet, eller flere, så trykker man på opret navngivet sted. Og den er lidt langsom, men det er fordi, jeg ikke sidder på det samme netværk, som er tilstanden nogle gange. Og vi vælger en bygningstype, som man jo altid skal. Og lad os sige, at det er et gymnasium. Og vi skriver måden, den kalder vi så Nykøbing M Gymnasium. Sådan. Og nu har vi så oprettet det. Det vi gerne vil sikre os nu, det er, at vi også har oprettet det korrekt efter systemets regler. Og det gør vi ved at gå ned her og trykke Validate Feature. Den siger, at alle vores features er gyldige. Nu kan vi så trykke Stop Editing. Og her, hvis vi havde skrevet forkert eller gerne ville lave om, så kunne vi så sige nej. Og alt ville blive som før, men nu vil vi gerne gemme det. Og så trykker vi selvfølgelig på ja, og så gemmer den vores rettelser, og vi har nu oprettet et nyt GeoDanmark-objekt. Ja, slur, nyt navngivet sted med en GeoDanmark-forbindelse. En GeoDanmark-kobling. Tak for det. Vi ses en anden gang.